Jeg kan bare tænke sig. Fuck, man. Kan man godt bøjse knæene med derfor? Ja. Hvis man har kilo på. Det er snart godt som lidt. Omkring 212, tror jeg. Jeg tror, vi er skidt. Det er ikke lige så heldigt, at der er så smak lige over. Ja. Spænd mere. Okay, jeg skal ind.